Her ser I Carla. Carla er 10 år og går i 4. klasse. En dag bliver Carla syg og må til lægen. Hun går til lægen sammen med hendes mor. Lægen konstaterer, at Carla har fået lungebetændelse. Hun skriver en recept til Carla på noget penicillin, som hedder Primcillin. Det går ind og nedbryder bakteriernes cellevæg, så det går til grunde. Carla går på apoteket sammen med hendes mor. Her får hun udleveret hendes penicillin. Carla får at vide, at hun skal tage 2 tabletter dagligt, og det er vigtigt, at hun bruger hele pakken. Når man har lungebetændelse, er det også vigtigt at drikke masser af vand, for kroppen må ikke løbe tør for væske. Carla er meget træt og udmattet, og nu er det tid til, at hun skal have sin penicillin. Hendes mor kommer ind med et glas vand og en tablet. Allerede efter kort tid begynder penicillin at gå i krig med bakterierne, og begynder allerede at virke. Peter, det penicillin. Bakterien kan. Allerede efter 2 dage er Carla rask. Men som lægen sagde, er det vigtigt, at Carla spiser hele kuren. Lad os sige, at dette skete 100 år ude i fremtiden. Så er det måske ikke sikkert, at Carla bare kunne få noget penicillin og blive rask efter 2 dage. Bakterierne i Carlas krop er blevet resistente over for penicillin. Derfor kan vi ikke længere kurere hendes lungebetændelse. Carla kommer til at dø af hendes lungebetændelse.